Optager det så? Ja. Godt. Der var så mange, der godt ville have, at vi lavede en cinnamon challenge, så det gør jeg. Victor, han tør ikke. Ej, der kommer en bagefter med ham. You mad, bro? Det er rigtig godt. Tør du op? Hvad fuck tror du, det er? Vi siger bare, nej. Er I klar? Og så gør den ned i gassen, okay? Fuck yeah. Pas min forældre. Skal jeg? Jeg tror, de kommer. I would have shit myself. Okay, bare spil ned i gassen. Ellers laver du. Det gør han. Opfør dig. Show off. Okay, du tæller. Hvorfor? Vi kan lade telefonen tælle. Okay, jeg tæller bare. 1. Hvad skal du gøre? 2. 3. Jo, dig. Fuck dig. Kom så, kom så. 1, 2, 3, sko. Ej, kom nu. Kom klar, hvad det kræver det her. Kom nu, din pøs. Jeg har prøvet det ikke engang, det er ikke sjovt. Min tunge brænder nu. Du har ikke haft noget i munden. Kom nu op. Og det er ulovligt at drikke vand, okay? It's fucking illegal. Okay, 3. Og du skal virkelig prøve at holde det inde. Virkelig prøve at holde det inde. Virkelig prøve at æde lortet. Ej, det er simpelthen for klart. Jeg slog mig så meget. Mand, min hofte. Nej, du smager dårligt. Ja, det er det i hovedet. Why you throw up? Skal jeg tage min nu med det samme? Oh no. Nej, det smager det dårligt. Ej, og så skal jeg have tabasco. Hvad er det for noget gøjl? Var det min det her? Nej, jeg håber virkelig, man kan se, at du fik det i hovedet. Det ved jeg, man kun. Ja, jeg sætter den lige op på spot igen. Om jeg får det dårligt? Ja. Victor, han skal tage en teskefuld tabasco. Nej, ikke en teskefuld, er du stiv. Ja. En hel? Ja. Prøv at høre, men jeg lider af psykiske... Ej, hvor smagte det dårligt, det der. Ja, min mund kommer til at brænde lidt med. Ej, tabasco, jeg er bange. Det lugter kanin i hele købet. Ja, det skulle da klart, mand. Der var sådan en røgske herovre, mand. Din telefon, man kan se på den. Må jeg se på den? Det er ulækkert vand. Hvad er det tabasco? Ej, jeg har det stadig i munden. Det ser eddermame klart ud. Vil du have et glas vand? Jeg vil. Ja, det hjælper også rigtig Du meget. skal have vand. Ej, det hjælper faktisk på tabasco. Det er jo ikke chili for helvede. Nå ja, det er jo... Det er det jo ikke, det er bare krydderier. Det er en chili også. Fuck that. Det er kanel jo også, det er også bare for peber så. Lad være at spytte. Nå ja, men vand hjælp. Chili, kom. Kom nu din kæde. Hvor meget må vi se, hvor meget der er? Det er jo ikke engang en kvart teskefuld, det der. Fuck din kæde. Det lugter bare af lort. Det er jo klamt. Prøv lige op at vise det til kameraet, så folk kan se, hvor pussy du er. Men jeg kan ikke åbne den nu. Jeg skal hjælpe dig. Og jeg kunne faktisk. Jeg skal heller. Sådan der. Oh fuck! Det vil jeg godt komme med til, det vil jeg godt komme med til. Fuck no! Det skal være, jeg henter den lige. Jeg mærker, at jeg er syg i morgen. Skal jeg tælle ned? Nej. 3, 2, 1, sko. Det smager bræk. Jeg har lige smagt. Hvad for det var mit? Hvad for det var mit? Jeg har aldrig smagt noget så klamt. For helvede. Det var så stolt, Er det ikke stærkt? Nej. Det minder om kan Du lige en der fra den der chili ting. Ej, hvor smagt. Det smagte. Jeg synes, det er bræk. Du må lige se dit ansigt. Nej, gå væk. Nå. Har ikke noget.
Hvad vil du have? Hæld det lige op i glasset, ikke? Det er yoghurt. Jeg overvejede at sige det til dig, men det gjorde jeg ikke. Du er en kant. Er det for gammelt? Jeg kan slet ikke tage sådan noget, hvis det er for gammelt. Det er ikke for jeg drak det i morges. Drak du det her med? Har du kastet op? Og det hjælper faktisk godt. Nu er bare min læge, der brænder. Du er retarderet af and. Så skal det bare sidde lidt i 5 minutter, og så kører det. Nej, for helvede. Du er klar. Har noget? Nej. Why you lie? Var det det, bruder? Hvad? Var det det? Var det første? Ja. Skal vi lave den der salt and ice? Er du dum? Nej. Og så har jeg fik et hul i armen. Ja, fucking ulækker. Den her arm, ikke? Du var lige igennem. Ah. Vi kan også se, hvem der kan putte mest citronsaft i øjet. Ej, ikke i øjet, det var godt. Fyld et glas. Pikhoved. Jeg kigger lige, om der er noget ulækkert, man kan æde. Spiser rigtig meget smør. Det er ikke det, jeg er fucking god til at drikke. Jeg er syg. Jeg elsker. Vi har også noget af det her. Vi har 2 varianter, folk. Du står som ikke og putter den ind i munden. Lad være at spille den på. Du spiller. Jeg elsker citron. Okay, lad mig. Okay, vi tager en udfordring, ikke? Jeg spiser det her. En teskefuld af det her. Okay. Det er jo ikke ulækkert. Nej. Nå, okay. Det her. Skal prøves. Ja. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Okay, så tager den her. Det ved jeg ikke, men det ser, der står Ellers tager vi det her. Indonesian chili paste. Jeg har taget pisse stærkt. Nå, sluk den lige sådan så den ikke bliver for lang. Vi klipper vejen. Nej, for det kan man jo godt. Undskyld, jeg bruger lidt strøm. Men man kan jo kun klippe et sted. Hvad? Ja, man kan jo kun klippe et sted. Ja. Jamen. Vi Er kan I bare... et shotglas? Jo. Jeg skal tage Hvad fanden tror du, det er, mand? 3 shots af det her, der er. Ej, er du en pussy? Det vil jeg sgu da gerne gøre. Det er ikke engang en challenge. Hvad fanden? Med det her i. Jeg har en idé, jeg har en fucking brilliant idé. Jeg har en konge-idé. Vi stiller 5 shotglas, ikke? Noget med det her, noget med noget jordbær, eller med noget yoghurt, tabasco. Lidt af hvert, ikke? Skal vi se, når først skal komme igennem. Så skal vi jo så have 10, ikke? Fuck hell. Det her. Ja, smager ikke specielt godt, faktisk. Ej, det gider vi ikke. Så skal vi til at bruge mange shotglas. Så skal vi til resten af. Du gør ikke ret meget for dit publikum, du gør det? Du offrer dig ikke ret meget? Har vi sådan en gang shotglas? Nå, hvor er det cute! Brilliant! Ej, hvor er det cute! Skal vi bruge det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, Okay. 10. Vi skal bare bruge 3 hver. Og få noget fra den der. Hvad for det der citronpis? Men vi skal lige starte videoen om, så. Ja, hej folkens. Wait for it. Ej, der kommer